jeg kan. Nu er vi ved at komme igennem. Nummer 11, dreng. Se. Der er sikkert en masse... Skål. Sikkert en masse... Jeg giver lige en omgang. Det bliver sgu helt rundt. I håber, at den bliver bedre. Ja, men den bliver også bedre. Det der så gør vi den anden vej. Og så gør vi den anden vej igen. Det har vi gjort. Det smager godt. Ja, det kan jeg godt. Det siger den. Okay. Du sagde det, shit. Skål. Ja, du er snart færdig. Ja, men er snart færdig. Og du skal snart ud og gå. Det bliver rigtig spændende. Så er det godt, vi tager lige gå. Hips. Der er ikke ret meget tilbage. Nu er vi snart henne i bunden. Der er jo også alle dem derude. Okay. Alle dem derovre i det der hjørne der, Vi er snart færdige. 11 drinks. Nå, så slutter vi. Nej, det er ikke der. Er det ikke? Nej, det er helt Nej, der skal der hen i hjørnet.